Jeg skal være ærlig og sige det som det er. Så er jeg ikke noget særligt. Jeg er bare den jeg er. Jeg er bare en mand der engang var en dreng der var bange for alt. Og den dreng som jeg var blev en mand der blev stor og stærk. Den angst som jeg havde, den er der stadig, selvom den er gravet ned. Og hvem end jeg ved, kan jeg altid stå ved, for jeg ved at jeg gjorde det selv. Så du må gå for det, gå for det. Ja, du må gå for det, stå for det, stå for det. Ja, du må stå for det, gå for det, gå for det. Ja, du må gå for det, du får ikke noget for ære, så du må gå for det. Jeg vil smage som de fleste. Jeg har det fint med mig selv. Jeg ser mig selv i spejlet, og jeg er helt okay. Præcis et år siden sad vi alle sammen samlet om det samme bord. De samme samtaler startede med de samme ord. Det er længe siden, godt at se dig, har du haft det godt? Og hvad med karrieren, sig mig, er der penge nok? Vi kan det uden ad og lytter til de samme toner. Prøver at undgå at starte alle de samme diskussioner. Det er egentlig fjollet, vi skal spille alle de roller, men sådan er det altid, og det er noget vi lige skal komme igennem. Men det bliver mørkt og lygtepæle tændes over gaden. Efter et par glas, der får vi endelig brudt overfladen. Ingen vil sige det først, men selvom alle kæmper, det er svært at ignorere. Vores flok er blevet mindre, der tomme stole om bordet, stemmer der mangler. En parfumeret duft, der plejer at blande sig med de andre. Året der er gået, så er det tydelige spor, og det kan ses, når vi samlet om et bord. Og jeg vil elske dig om 1000 år, 1000 år. Og intet ender selvom tiden går, tiden den går. Ja, jeg vil elske dig om 1000 år, 1000 år. Du er væk fra mig, men stadig tæt på mig, ja. Der er gået et helt år siden du sad her sammen med os. Svært at tro på. Dit navn står jo stadig her i min telefonbog. Som om jeg bare kunne trykke på knappen nu og ringe op. Dengang jeg havde chancen, ved jeg godt, jeg aldrig ringede nok. Så jeg tænkte, at jeg kunne skrive et brev i nat, som kun var dit. Fortæl dig om, hvordan det gået, både godt og skidt. Kan starte med at sige, at dagen du tog afsked var smuk og fuld af blomster og venner omkring dit gravsted. Og morfar er stærk, vi ser ham knap fælde en tår, selvom han på mange måder må have haft det længste år. Camilla og min moster, de har været ude af den. Jeg tror det går lidt bedre nu, og selvom de er udmattede. Peter han forlod min mor, selvom det er hvad der sker, så taklede han det skidt. Han bliver nok aldrig velkommen her. Mette har stadig hende og jeg, vi passer på min mor. Og igen i nat, der er vi alle samlet om et bord. Og jeg vil elske dig om 1000 år.